Giv mig lige et større bord lidt at se nu. Et større bord? Skal de bore efter olie? Nej, men vi skal jo helt ned til nerven, ikke? Værsgo, Gab. Nå ja. Jamen, jeg er jo ikke begyndt endnu. Ja, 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 det var flinkt. Kom så med arsenikken. Skal jeg også have arsenik? Ja, kun i de to tænder, hvor nerverne skal dræbes. Er det virkelig nødvendigt med sådan et massemord? Jeg skal til generalforsamling i aften i Solvænget. Mm-hmm. Det skal min mand også, det kan vi ikke tage hensyn til. Jeg skulle have gab. Arsenik? Ja. Sådan her, isbryder, så er vi færdige for denne gang. Næste gang trækker vi nerverne ud. Værsgo og skyld. Jeg har jo nok været tapper. Hvad er der dog sket? Hun har givet mig arsenik. Så skulle de jo have været med Svendsen i ambulancen. Hvad er der sket med Svendsen? Hans kone har fået et barn. Det er nogle raske mandfolk, vi holder os her i huset.